650. Det er hans kone fra Næstved. BSA. A10 RTS kan det passe 650. Og den også kaldet Rocket Gold Star. Så en parallelsvin i en Gold Star ramme. Ja. Og den der, den kører han jo temmelig meget rundt omkring, og han kommer jo langt omkring, og han har også været en tur i Isle of Man med den. Og det er rigtig flot, jeg tror også, den giver også lidt præmie, gør den ikke? Ja. Og Hans er en af dem, der virkelig får rullet nogle kilometer her på sine yngre dage.